Hej, så er vi fandme tilbage. Vi har den 25. juni, og jeg er egentlig bare på vej ud i sommerhus. Jeg cyklede bare fra arbejde. Så var jeg lige hjemme og hente min taske. Der var lige ekstra bagage, jeg lige skulle have med der. Det er godt mærkes i ryggen. Men vi er 47 km inde. Jeg lader lige pause ved Grønte Slotsruiner, tror jeg der. Får lige 2 kugler is. En mango sorbet og en solero. Jeg muncher det her. Slapper lige af fra varmen udenfor. Og så er det egentlig bare afsted igen. Goddag. Vi har den 26. Det er lige blevet middag, og jeg skal til at løbe en 12 km progressive run. Den lyder som følgende: 2 km på conversational pace, så har vi 2 på 5:35, så har vi de næste 2 på 5:20, så har vi den næste på 5:10, og den sidste på 5:05, og så cooldown igen på conversational pace. Altså selvom at den siger jo conversational pace, hvilket jeg også kan mærke, at det er den måde mine ben ikke kører på, men den har tung varme. Man kan bare ikke få vejret. Så det er lidt lige meget, hvad der står. Jeg tror bare, at jeg vil have det varmt, eller jeg vil have det svært ved at kunne snakke i den her varme. Men det er fandme smukt. Og der plejer også at være fucking meget blæst herude normalt. Men det er forholdsvis stille i dag. Så det er jeg bare glad for. Men vi har 1-3. Og så starter det første på 5:35. Og så jeg tror jeg kører den første og anden progressive, og så vender jeg om. Så burde jeg være hjemme på samme kilometer-ish. Log in. Godt. Nu ruller vi ind i næste, som skulle være 5:35 nu. Så lad os se, om vi kan holde det. Så bare log in i 1:4 endnu. Lang vej. Det er varmt. Næste starter nu. De næste 2 på, jeg tror det var 5:20. Kør på. Selvfølgelig havde jeg lige 3 bakker mere. Altså lige nu, jeg må bare ærligt erkende, det er svært at holde en 5:20. Men prøver. Kommer fandme en bakke mere. Men jeg er heller aldrig sådan en morgen, formiddag, middags løber. Jeg kan godt lide det. Sent på eftermiddagen eller om aftenen, når man har været i gang hele dagen. Og ikke bare det der fra næsten lige fra man står op. Vi skal holde ud. 800 meter mere.
tager lige en lille pause, lige for at tisse, lige få en gel ned, lige få vejret, og så bare hjemme. Hej. Godt. Det smager, da jeg snakker til mig selv, som jeg nu gør mange gange, så føltes, når jeg er på flad, føles det meget fint, men fordi det er så bakket, der er hele tiden, og det spiker jo også bare pulsen. Men vi er 6 inde. Vi har sådan 5 tilbage, fordi at... Nej. Vi har 6 tilbage. Så nu har jeg næste på... Lad mig lige kigge. Så har vi 2 km på 5.10. Og så har vi 2 km på 5.05. Og så har vi 2 km cooldown. Jeg tisser for en gel ned. Jeg kunne lige så se på den. Der er kun 23 carbs. Så giv mig en mere. Men det er så den fra Lidl. Så enten går det fint med den, eller så har jeg mavekramper. Det fik jeg sidst på bakkeintervallet. Der kunne jeg mærke det til nedkøling. Der stak det bare helt vildt ind i siden. Ikke op ved ribbenet, men helt nederst. Der kunne jeg mærke, det er ondt. Det smager ikke så godt, når det er varmt. Selvom at med pausen og det ene og det andet, det er hjælp, så føler jeg også, at det er en hjælp, at jeg ikke løber ansigt mod solen. Den er på min ryg lige nu, så den rammer jo ikke på samme måde lige nu kontra før. Så det er lækkert. Så sidste 2 5.05. Let's get it. Det kan godt være, at jeg er sådan lidt en stiff boku. Men altså, i den her varme, den her trøje, jeg har på hovedet nu, jeg tror den vejer 5 kilo. Jeg skal lige så godt få den på hovedet, og så lige få lidt sol. Nedkøling i gang. Færdig lige om lidt. Vi ses. Godmorgen! Vi har 06.22. Det er den 27. juni. Og jeg skal til at cykle hjem. Og der er allerede varmt. Vi har 20 grader. Jeg har taget 2 gange Benadryl, fordi en er ikke nok. Så jeg har taget 2. Så er det bare på cyklen nu. Så skal vi bare afsted. Det endte så ikke med at stoppe i Rønne. Fordi at hver gang jeg får min første kaffe, så byder den også på noget andet. Så tænker jeg bare, at det må jeg bare holde ud. Vi har alligevel nogle dunke fyldt. Vi er lige kørt forbi Rønne. Så jeg tror, der er sådan noget 20-25 tilbage, så det er jo ikke så langt. Det er maks over en time. Tasken er stadigvæk på. Den er stadigvæk tung. Men vi kører på. Vamos! Buenos noches. Vi har 8:30 den 29. juni. Og jeg skal ud på 7,5 easy. First run of the week. Men jeg skal til at gå mig klar nu. Og så skal jeg ud og løbe med Little Sister
Skal ud og løbe med hende, 7,5K, easy. Bum, hjem. Og så slappe af, klokken er allerede 8:30. Så i morgen har vi Broken Miles, som jeg ikke kommer ind på nu, som jeg kommer ind på i morgen. Så du skal bare gøre os klar. Vi snakkes. Hej. Ja. Vi skal have den nemme ris og en dåse tun nu. Hemmelig krydderi på. Og så skal vi have Broken Miles. Out and about på opvarmning, som var 2-4. Vi mangler 1-7-8. Så det er bare blive ved, indtil vi skal løbe første på 1,2 på 54. Ja. Godt, opvarmning færdig. 1,5 minuts pause. Så tænker jeg lige kan snige sådan en ind. Ikke smide ud. Faktisk okay. Om 20 sekunder skal vi løbe pace 54 i 1,2 km. 3, 2, 1. Jeg skal bare finde pacen hurtigst muligt. Meter. Og så 2 minutters hvile nu. Og så kører vi næste, som de der 400 meter på 34. 40 sekunder endnu. Så kører vi på første 400 på 34. Labosh. Runde 2 up and running. Lidt nemmere at finde pacen. Måske også det der, når man lige har kørt første runde, og man er varm, og det ene og det andet. Wow. Men 20 sekunder. Og så starter vi. Og så skal vi finde pacen. ASAP. Det er bare lige en my hurtigere. Og så er det bare 400 meter. 4, 3, 2, 1. Done med anden runde af begge. 30 sekunder, så kører vi 1,2 i tredje runde. Vamos Lambos! Tredje done. Kommer en hurtigt, når jeg er klar. Tredje lange done. Det er sygt, hvordan den korte er langt sjovere. Et minut tilbage. Så kører vi på tredje runde af de korte. Og så starter vi fjerde og sidste. Vamos. Tilbage. Og så vil vi kigge på nogle statistics. Og opvarmning, som var 2,4 km. Det var med en average 5,52. Så har vi første sæt af 1,2. Det var i 4,46, hvor målet var 4,50. Så havde vi den første 400 meter, som var på 4,31. Og så efterfølgende, så var det bare på den lange 4,52, på den korte 4,32, på den lange 4,50, på den korte 4,37, så på den sidste lange 4,48, og på den sidste korte 4,24. Bum. Med pauser, det ene og det andet, så var average på 5,53,
Det blev til 12:15. Jeg tror, elapsed var 3 minutter fra i alt. Det var det. Meget god.